Og det er sgu da Helle. Og Victor. Og de kysser. Hvad sker der? Emilia, jeg er blevet kærester med din mor. Kan du være i det? Ja. Ja, selvfølgelig kan jeg det. Jeg synes, det er fantastisk. Jeg er min bedste ven og min mor. Jeg synes, det er smukt. Ej, skønne. Han er jo bogstaveligt talt en motherfucker. Jeg kan godt gøre for op, hvem det er, man er forelsket i. Kan du ikke lige sætte Ninus i opladeren? Sådan der. Hvis vi ikke havde gået i børnehave sammen, så havde jeg aldrig mødt din mor. Det skylder dig, men tak. Hvor voldsom var blødningen? Du var sådan ret voldsom. Minus, han er kendt noget. Sover du? Nej, det er så meget skrevet. Det hele er en lille bitte smule kompliceret. Jeg har jo aldrig haft det sådan her før. Så vil jeg sådan mærke en lille familie. Så måske lidt større. Stream Call Me Dad op NPO Start.